I kan så være stolte over og glade over, at I har en fagforening, der bakker op omkring det. Men det er langt fra tilfældet. Hvor mange af jer er for eksempel i løbet af jeres efteruddannelse på arbejdet, blevet uddannet i systematisk network? Lige præcis. Når vi er færdige i dag, er jeg stensikre på, at I vil gå herfra med en fornemmelse af, at det her, det må min virksomhed tage hånd om. Lad os bare sige, hvis I fra Danske Bank eller Nordea vil genetablere tilliden til kunderne, så skal det ske på individniveau og ikke på organisationsniveau. For kunder bygger ikke relationer til organisationer længere, men til individer. Derfor er jeres chefer afsindig opmærksomme på, hvordan du som individ er i stand til at bygge tillidsfulde relationer, for eksempel til kunder, men også til samarbejdspartnere eller lokalmiljø. Så hvis finanskrisen aldrig var kommet, kunne vi muligvis godt have været fortsat med at være professionelle, distancerede, kølige, uvillige, nonchalante på den tilbagelænede måde. Men vi kan se, at borgere, kunder og klienter, ja selv en almindelig borger, der går til borgerservice, er drevet af den kontakt, jeg har med et rigtigt levende menneske.